Besøg hele Danmarks indendørs bådeudstilling, når Messe C Fredericia slår dørene op til to forlængede weekender med alt til bådfolket. Over 200 udstillere viser det nyeste inden for motorbåde, sejlbåde, vandsport, småbådsfiskeri, udstyr og tilbehør og meget mere. Køb din billet på boatshow.dk. Jeg tror, vi trænger til en upgrade, Flemming. Vi ses hos Messe C.